Nu har jeg vist dig, hvad projektstyring det er, og hvordan man kan bruge det. Men hvis du gerne vil lave mere professionel, visuel projektstyring, så skal der lidt mere til. Og hvis du er god til at bruge projektstyring, så kan det give dig både overblik og overskud, og det kalder jeg tid til fritid. Men hvad kan man så gøre for at få det mere struktureret? Det vil jeg vise dig i den her video. Der findes mange forskellige værktøjer til at udforme professionel og detaljeret projektstyring. Jeg vil vise dig et af disse programmer, nemlig Gantt Projects. Men hvad er det, og hvad kan du bruge det til? Gantt kan faktisk lige præcis det, som vi mangler. Hold styr på alle tingene på vejen fra A til B. Gantt er et visuelt projektstyringsredskab, som kan downloades helt gratis. Men hvordan fungerer det så? Ja, det viser jeg jer nu. Det ser måske lidt forvirrende ud med alle de streger og bokse, men det er faktisk det samme, som da du satte de farvede sedler i rækkefølge. Nu er det måske lidt nemmere at se, hvad det er, jeg mener. Elementerne har fået forskellige farver, alt efter hvordan de hænger sammen. Lidt ligesom I gjorde med sedlerne. Men lad os tage det helt fra starten. Sådan her ser Gantt ud, når du åbner det. Det er inddelt i to sider, den store til højre og den lidt mindre til venstre. Faktisk så indeholder de to sider helt det samme, nemlig projektets forskellige elementer. Men måden de vises på er ikke den samme. Siden til venstre indeholder de forskellige overskrifter på alle elementerne, samt hvornår de finder sted. Det kan være alt fra en dag til flere måneder. Siden til højre er faktisk en form for kalender. Den viser mere præcist og visuelt de samme elementer som i venstre side. På den måde kan man se, hvornår elementerne finder sted i forhold til hinanden. Men lad os se på, hvordan det fungerer. Menuen i toppen indeholder alle de vigtigste ting for at komme i gang. Åbn, gem, ny opgave, slet opgave osv. Nu har jeg oprettet en ny opgave og kaldt den for projekt. Nye opgaver bliver altid sat til dags dato og skal derfor ændres til den dato, som passer. Ved at dobbeltklikke på opgaven får du mulighed for at tilpasse den. Du kan ændre datoen, skifte farven osv. Nu har jeg ændret datoen, så den passer med hele projektets længde. Jeg har også ændret farven, så den nu er rød. Nu har opgaven tilpasset sig efter mine ændringer, og så er det bare med at komme i gang med at oprette alle de elementer, man kan komme på. Og whoopty, nu begynder det at ligne noget. Nu kan du så begynde at udforske de mange forskellige funktioner Gantt har. For eksempel kan du kæde opgaver sammen eller lave underopgaver. Det er bare at gå i gang. Og husk nu, hvis du er god til projektstyring, så bliver der tid til alt det andet. Tid til fritid. Jeg håber, at I har lært en masse nyt om projektstyring og hvordan man kan bruge det. Prøv at indsætte de elementer, I fandt ind i Gantt og se processen visuelt. Rigtig god arbejdslyst. Vi ses ved.